så begynd at klappe, for her kommer Simon Væver! Tak, det er alt for meget til lille mig. Nå, for fanden. Ej, hvor er jeg glad for, at I er kommet. Fedt. Det er kraftedeme dejligt, det er... Jeg havde sagt flot. Ja, men så er titlen også nævnt. Det vil jeg lige så godt sige med det samme. Sjovt hedder imponerende, og det gør det, fordi, som nogen af jer måske ved, jeg vandt DM i stand-up for et par år siden. Og der... Woohoo! Jamen, jeg vandt DM i stand-up for et par år siden, og så sagde jeg imponerende på en lidt sjov måde, og så tænkte jeg, det var en sjov titel. Så det er derfor sjovt hedder det. Og så er der ikke så meget andet at sige om det. Nå, men hvis I i løbet af det her show skulle tage og tænke, hvor er den dybere mening, den er der ikke. Og det, jeg ved jeg godt er mærkeligt at skulle understrege til stand-up, det jeg vil med i aften, det er, jeg synes, vi alle sammen skal grine. Vi skal have det sjovt, og hvis der er sådan nogen, der får noget ud af det, fair nok, det er ikke det, der er målet, men... men godt for dig. Nå, og det er underligt, men det er du nødt til at sige, når du laver stand-up, fordi på grund af anmelderne. Altså, jeg har jo kollegaer, som har fået anmeldelse. Jeg har læst en anmeldelse fra en kollegas stand-up show, som var... Det var ikke lige mig. Jeg grinede bare i en halvanden time. Du var inde og se stand-up? Ja. Og det irriterer mig, fordi der er ingen andre genre, der får den behandling. Ingen gang Thomas Treve kunne finde på at skrive den her anmeldelse efter en koncert. Det var ikke lige mig. Der var virkelig mange sange. Det, der er vigtigt for anmelderne, når det kommer til stand-up, det er, fordi det er meget vigtigt for dem, at I som publikum får noget med hjem. Og det er også derfor, Talbot er begyndt at sælge crack. Så det er det. Sjovt hedder imponerende. Men jeg har tænkt meget over ordet imponerende, og det er gået op for mig. Det er virkelig vigtigt for mig, at jeg er en, man kigger på og tænker, imponerende. På den rigtige måde. Fordi jo, hvis du slår ordet imponerende op, så står der, det er noget beundringsværdigt. Det vil sige noget positivt. Men det ved vi godt alle sammen ikke. Det er det ikke nødvendigvis. Vi har alle sammen en kammerat, der er imponerende. Og han er da bestemt ikke en, man aspirerer efter at være. Det er ham der er den femte i måneden, kan komme og sige, jeg har ikke flere penge. Og man står der, det er fandme imponerende. Du bor hjemme ved dine forældre. Og jeg ved, jeg er en af dem, man kigger på og tænker, imponerende. Men det er jeg, men det er først, når jeg fortæller, hvor gammel jeg er. For det kan jeg fortælle jer alle sammen, jeg er næsten lige blevet 27 år. Ja, bare rolig. Jeg ved godt, I ikke tror på det. Jeg ved godt, mange af jer har kigget op og tænkt, han er nok nærmere 37. Og det gør det ondt, de griner af det. Men den kan vi godt tage med det samme. Jeg ser ældre ud, end jeg er. Er det ikke rigtigt? Jo. Men ved I, hvad der er mest irriterende ved det? Jeg kan ikke se, hvad det er, der gør det.
Det kan I heller ikke. Mange af jer griner, der var en masse, der sad sådan her. Jamen det er fordi, ved nogen, der kan det være noget meget specifikt, der får dem til at se ældre ud. Det kan være, ved mange fyre, der kan det være sådan noget som et flot fuldskæg. Og hvis I skulle være i tvivl. Det har jeg ikke. Og det er ikke et valg. Det her, det er det, jeg kan. Nå, det ligner jo ikke en voksen mand. Det ligner en konfirmand, der virkelig prøver. Så er der også nogle fyre, de ser ældre ud, og det er noget med deres øjne. I ved, man kigger ind i deres øjne og tænker, der er noget klogskab derinde. Noget visdom. Nej, ikke i de her perler. Du kigger ikke herinde og tænker, der er noget klogskab derinde. Du kigger herinde og tænker, han ved nok ikke, hvordan han kommer hjem i aften. Jeg har tænkt meget over det. Jeg tror godt, jeg ved, hvad det er, der får mig til at se ældre ud. Jeg har endelig knækket koden. Jeg tror, det er, fordi jeg har så meget hud i mit ansigt. Jamen, prøv lige at se. Det er jo helt voldsomt. Og jeg tror godt, jeg ved, hvorfor. Jeg havde det ikke som barn. Jeg tror godt, jeg ved, hvorfor. Det var fordi, da jeg var 10-11 år, der kom jeg ud for en ulykke, hvor jeg fik at vide, det kan godt være, vi er nødt til at transplantere noget hud fra et andet sted på din krop, og det bliver ballen. Det var heldigvis ikke tilfældet, men jeg tror, siden da mit ansigt har tænkt, vi producerer noget ekstra i det tilfælde. Men jeg ser ældre ud, end jeg er. Og det er fint. Det er også derfor, når jeg ser så meget ældre ud, at jeg er glad for at kunne fortælle jer, at jeg har fået en kæreste. Åh, hold dog kæft! Det var alle jer, der sagde, det er fandme flot. Nej, rolig nu, hun kan jo være blind. Men det har jeg. Jeg har en kæreste, og det er jeg rigtig glad for. Ikke fordi jeg er glad for hende. Det er jeg. Selvfølgelig er jeg glad for min kæreste. Men, og det her det lyder underligt, det er ikke hende, jeg er mest glad for ved at have fået en kæreste. Det ved jeg godt lyder underligt, men det, jeg er mest glad for ved at have fået en kæreste, det er, at jeg slipper for at snakke med piger, når jeg er i byen. Og det har ikke noget med, at jeg er piger at gøre, det er bare, når jeg ser så meget ældre ud. Hver gang jeg var på en bar og snakkede med en pige på min egen alder, eller måske et par år yngre, lad os sige en 23, så sad alle andre på den samme bar jo og tænkte, føj for helvede. Jamen har han ikke nogen skilsmissebørn, han skal hjem til? Nej, det kan godt være, du har ret. Det kan godt være, han arbejder for TV2. Så kan de lære det. Men det, jeg kan heller ikke tillade mig at blive sur over det. At man ikke kan se, hvor gammel jeg er i byen. Specielt ikke piger i byen. Fordi piger, når I staser jer op og gør jer lækre og tager i byen, så kan jeg ikke se, hvor gammel jeg er. Det var et mareridt at finde en nogenlunde jævnaldrende. Jeg kigger jo altid på en pige i byen og tænker, du er jo enten 14 eller 78. Eller derimellem. Så jeg endte altid med at spørge meget tidligt, meget direkte i en samtale, når jeg fandt en pige at snakke med. Undskyld, hvor gammel er du? Gæt. Ja, se, nu sidder I piger. Ja, det er rigtigt, det gør vi. Og alle fyrene sidder og tænker, det er rigtigt, det gør de. Men det er så tarveligt, fordi du er bare on the spot som fyr der. Og piger, nu siger jeg også lige noget andet. Jeg er også træt af, hvor meget jeg skal gætte. Det er jo alt. Det er lige meget, hvad du spørger om. Nå, hvad du så laver i weekenden? Gæt. Altså, hvor spændende et liv tror du, du lever? Jeg ved, hvad du lavede i weekenden. Du så den store bagedyst. Ja, okay, det er rigtigt. Men det er jo værst med alder. Altså, det er det. Fordi oftest, så er det en, du aldrig har mødt før. Og det er klart det mest personlige af dem, der du skal gætte på. Og du er bare presset som fyr. Jamen, fordi hvis du bliver spurgt om at gætte, det er klart, du vil ikke gætte for højt. Man vil heller ikke gætte alt for lavt. Det er jo bare ulækkert. Prøv at gætte, hvor gammel jeg er. 11! Hvordan er du kommet ind?
Så er du bare der, når hun, du er sindssygt presset. Prøv at gøre, hvor gammel jeg er. Jamen, så tror jeg, at du er... Så kan I piger også det der helt magiske. I kan kigge på veninder, der ikke engang er der. Nej, jeg er 22. Min kæreste, hun er sådan en, der går meget op i sin alder. Og jeg har en kammerat, jeg bor i København, og jeg har en kammerat, der ejer en bar i København, der hedder Citizen. Og jeg vil gerne have, at de skulle møde hinanden på et tidspunkt, så jeg hæver hende med derned. Og så snakker vi alle tre lidt sammen, han, Sebastian, Mikkeline og mig. Og så på et tidspunkt, der spørger han hende, hvor gammel er du egentlig? Og hun laver, gæt. Og han gættede 25. Det skulle han aldrig have gjort. Helvede brød løs i stilhed. Og det er her, jeg er overbevist om, I piger, I kan magi. Jamen, I er magiske, I kan trylle. Fordi det sekund, han siger det, så gør min kæreste sådan her. Og så slukker musikken. Eller den skiftede sang, men det er da vild timing. Og så kigger hun bare i øjnene og siger, hvad fanden bilder du der egentlig ind? Dit røvhul. Som om hun ikke selv lige har bedt ham om at gætte. Og så følger hun meget mærkeligt op med, og hvad er det egentlig også for en lortebar, du har her? Og det er mærkeligt sagt. Men det var ikke det mærkeligste i den sammenhæng. Det mærkeligste var, at hun overhovedet blev sur, for han gættede rigtigt. Og det er ikke noget, jeg finder på. Det er rigtigt. Hun var 25. Den eneste grund til, at hun blev sur, det var, at hun var vant til at blive gættet til at være 23. Og et kvarter inden har hun introduceret mig for en af sine veninder. Og jeg laver jo ikke den der gæt. Den fælde ligger jeg ikke for mig selv. Den fælde ligger min kæreste for mig. Hver gang jeg skal møde nogle af hendes venner eller veninder, så er det samme. Ja. Det er min kæreste Simon. Prøv at gætte, hvor gammel han er. Og hendes veninde gættede 42. Jo. 42. Jeg er 27. Det er 15 år ældre, end jeg er. Det er en hel person, der må have 6 ældre end mig. Og ved I hvad? Det er ikke engang det vildeste. Det skete, da jeg var 24. Det er 18 år! Det er en person, der må køre bil ældre end mig. Så det sker, der siger, okay, det der, det er tarveligt. Og min kæreste, hun tager min arm og siger, lad være med at lave en scene. Så et kvarter efter siger jeg, okay, jeg må ikke blive sur over at blive gættet til at være 42. Du må godt blive sur over at blive gættet til at være, hold godt fast, din alder. Og siger hun, ja ja, fordi det er noget andet for jer fyre. Jamen, I kan jo godt lide at se ældre ud. Ikke så meget. Det er nødt til at sige, piger, der er en øvre grænse, hvis I møder en fyr i byen. Altså, jeg kan sige, hvis hendes veninde havde gættet mig til at være 879, så havde jeg jo ikke bare sagt, ej, hvor er du sød. Jamen, jeg gik også efter gravbællemanden. Jeg har ligget i en mos hele morgenen.
Jeg synes ikke selv, jeg ligner en på 42. Og nu jokede jeg med 37. Det synes jeg heller ikke selv. Men jeg ved godt, jeg ikke ligner en på 27. Jeg tror, jeg ligner en på 29. Hvad fuck er det for en reaktion? Der plejer at være nogle enkelte, der fniser, så det var alt. Nej. Den kører ikke. Nej, jeg er så heller ikke helt færdig. Fordi det er en på 29. Men jeg ligner en på 29, der har haft et virkelig, virkelig hårdt liv. Noget med et stort misbrug af et eller andet, eller måske vokset op i en kloak. En lidt anderledes version af Ninja Turtles. Jeg er ikke nogen af skildpadderne, jeg er rotten i badekåben. Det er også noget af det, der irriterer mig ved at se så meget ældre ud. Det er, at det her, det er mit arbejde. Det er det her, jeg laver. Og der er mange af mine kollegaer, når vi skal i byen efter shows eller et eller andet, så vil de gerne de unge steder hen. Fordi der kommer målgruppen. Og det er sådan noget som A-bar. Og målgruppen er jo de unge piger. Og hvis I ikke tror på mig, kan I det bare spørge Lasse Remmer. Var der lige en, der sagde, ah, det er meget pudsigt, det får han også sin kæreste til, når de skal spise. Det er ikke rigtigt det der med Lasse, men det er meget unge steder hen, mange af komikerne gerne vil hen. Og det er sådan noget som A-bar. Ja, så der, ja. Og det er faktisk ikke fordi, det er ikke fordi jeg har noget imod de steder. Jeg synes de er hyggelige nok til det de er lavet til. Jeg gider bare ikke komme der mere. Det er fordi hver gang jeg træder ind sådan et sted, så stopper festen. Så står der bare en skræmt og forvirret gymnasieklasse. De kigger efter lederen. Indtil der er en, der siger, Nana, jeg tror, din far er her. Det går nok tidligt, han henter dig. Han er fandme fuld. Og lækker. Nej. Jeg tror, det, der irriterer mig mest ved, at jeg ser så gammel ud, det er, jeg kan ikke retfærdiggøre det ved at sige, at jeg også er voksen. Fordi det er jeg ikke. Jeg kan ikke finde ud af at blive voksen. Og det gik for alvor op for mig, da landet lukkede ned første gang. Fordi da alle I andre, I tænkte, jeg skal hamstre. Jeg skal sørge for, at jeg kan overleve. Der tænkte jeg, tager hjem til min mor og min far. De skal sørge for, at jeg kan overleve. Men prøv at, jeg kan ikke engang lige at handle normalt. Hvis I alle sammen er dernede samtidig, så gider jeg slet ikke. Så tænker jeg også, at jeg kunne få noget frisk luft og alt sådan noget. Og det er meget sjovt. Er der nogen, der har prøvet at flytte hjem til sine forældre, efter de flyttede hjemmefra? Ja, det er fedt, ikke? Ja, ikke fordi det er rart, men fordi der er nogle sjove ting. For eksempel, til jer, der ikke er på, så kan jeg sige, de der lektioner, man fik, da man boede hjemme først, dem får du igen. Også dem, der handler om, når du en dag skal bo selv. Jamen for eksempel, jeg kan sige med det samme. Jeg kan godt lide at tage lange bade. Og ja, det er der noget, forældre ikke kan lide. Jeg kan også se nogle forældre, der lige nu sidder. Ja, det kan man heller ikke være bekendt. Og jeg kan ikke tage det seriøst, når min far brokker sig over, at jeg tager for lange bade. Fordi min far tager for korte bade. Jamen, det er jo helt sindssygt. Det er jo sådan noget, at jeg siger, jeg går lige i bad, så går der 2 minutter, så kommer han igen. Og man siger, men skulle du ikke i bad? Det har jeg da været. Jeg har også slået græsplænen. Hvad fanden har du lavet? TikTok. Men jeg elsker lange bade, det er altid gjort. I ved, så kan man stå derinde og glemme virkeligheden. Vi står alle sammen ens, mens det varme vand rammer.
Føler mig selv 100. Og når det bliver kedeligt at stå og synge lidt, så kan man også lege, at man kan skyde vand. Jeg kommer aldrig til at skrive en joke, der er sjovere, end at gøre det. Men det er også fordi, jeg bor i sådan en rigtig københavnerlejlighed. I ved, sådan en, hvor toilettet er lige foran badet. Så nogle gange så leger jeg også bare, at jeg kan tisse ud af lillefingeren. Men det er noget, min mor hun slet ikke kan lide. De lange bade, jeg ved ikke, hvad det andet der. Der troede hun ville sige, så længe du er glad. Der var en gang, da jeg boede hjemme, så tog jeg et langt bad, hvor hun kom ud bagefter og siger, prøv, jeg tror ikke, du er klar over, hvad vand koster. Mor, jeg bor selv. Selvfølgelig er jeg ikke klar over, hvad vand koster. Men det der sgu da ingen af os, der er. Har I nogensinde modtaget opgørelsen for jeres vand, og så sagt, det stemmer ikke overens med mine beregninger? Vi så alle sammen bare siger, pis. Eller det skulle jeg så have gjort lidt mindre. Også fordi, og min far han går lidt mere humoristisk til den. Det er hver gang, man er i bad derhjemme, så kommer han lige hen og banker på. De har ringet ned fra vandværket. Det var meget sjovt første gang, jeg var dernede og lave ballade. De har faktisk ringet ned fra vandværket. Men jeg kan ikke finde ud af at blive voksen. Det kan jeg ikke. Jeg rammer ellers nogle stadier hele tiden. Jeg prøver at blive voksen. Og jeg ramte for nylig et stadie, jeg tror mange unge mennesker igennem. Jeg købte mine første løbetights. Ja. Det er den bedste reaktion, det nogensinde har fået. Men jeg kunne også se en masse mænd. Og til alle til jer mænd, der har så meget imod løbetights, lad mig sige med det samme, inden I tager beslutning. Det virker. Det går hurtigt. For man vil ikke ses. Der er altså bare far på. Flyt jer! Men jeg begyndte at løbe igen, og da jeg begyndte at løbe, havde jeg ikke løbetights. Min mor og far blev så glade, da jeg fortalte, at jeg begyndte at løbe. Fordi, det er fordi, nu skal jeg lige sige, i forbindelse med det der med, at jeg ser ældre ud, de kan slet ikke lide den joke. Mine forældre, fordi de siger altid, det passer ikke. Du er da en flot ung mand. Efterfulgt af den gyldne sætning, og det er uden forældrebriller. Nu siger jeg lige noget til alle forældre i dette lokale, og hvis der er nogen, der kigger med på optagelsen. Der er ingen, og jeg mener ingen af jer, der kan finde ud af at tage dem af. Prøv, vil I høre, hvor grælt det er? Min mor, hun har sagt til mig, at hvis jeg trænede lidt mere, og måske fik en ansigtsrutine, så kunne jeg sagtens blive model. Jeg prøver, hvis I synes, det er sjovt, så prøv at forestille jer, hvad ham det blev sagt til. Velvidende, at det her er mit ansigt. Så jeg begyndte at løbe. Det fortalte jeg også. Så begyndte jeg at løbe, og det var dejligt alt sådan noget. Og jeg løb ude på Amager, hvor jeg bor. Forfærdelig beslutning. Det er en god motivator. Man løber fandme stærkt, når man er bange. Men jeg er også dum. Jeg løber ude ved vandet. Og jo, det er da flot. Det er det da. Men der blæser. Og jeg er ikke typen, der tænker, nå jo, men når jeg vender om, så har jeg modvind. For det ved jeg godt, jeg ikke har. Jeg ved godt, vinden vender 180 grader, når jeg gør. Men jeg løber derude. Og jeg har faktisk overvejet det der med, når vinden vender, jeg ved. Bare begynder at vende hele tiden. Start min egen tornado. Men jeg snakker med en kammerat om det der med, at vinden vender, når jeg gør. Så siger han,
Det er nok bare fordi, du løber hurtigt. Tro mig, det er ikke tilfældet. Jeg har aldrig løbet forbi nogen ude på Amager Strand, der stod sådan, ja for fanden, nå, hvordan går det ind? Så, nå for satan! Det ser nærmere sådan her ud. Nå ja, hvordan så? Okay, nu græder han. Men det er jo forfærdeligt at begynde at løbe. Ikke fordi det er hårdt, eller jo, det er det også, men det er ikke det værste. Det værste er andre løbere. Fordi de kan godt se, at du ikke er en del af klubben. Så køb jeg løbetights. Nu er jeg en del af klubben. Der skal ikke mere til. Nu nikker de, når vi løber forbi hinanden. Ligesom buschauffør. Men det værste ved at løbe, det er, når du har løbet noget tid, og du tænker, nu har jeg fortjent en pause. Og så får du øje på en løber, der løber mod dig. Og så er vi nødt til at løbe forbi hinanden. Man løber bare og bliver mere og mere sur på ham den anden, så sæt dog tempoet op for fanden! Han var på et tidspunkt, jeg var så smadret, lige så snart han kom forbi mig, så stoppede jeg bare op. Så kigger jeg lige bagud, så står han lige der. Han har bare gjort præcis det samme. Så tog jeg min høretelefon ud, han tog sin ud, og så sagde jeg, du har kraftedeme en god røv i det løbetræt der. Men det er jo sådan noget, det er jo også et sted, hvor du kan mærke en forskel ved løbetights. Det er, når du holder pauser. Fordi, når du holder pauser, kigger de sådan dømmende på dig, andre løber. Når du har løbetights og holder en pause, så tænker de andre, han har nok lige løbet 9 kilometer. Oftest er jeg ikke engang startet. Jeg står bare og tænker, hold kæft, der er langt til Lidl herfra. Men de gifler henter ikke sig selv. Jeg fortalte mine forældre, at jeg var begyndt at løbe, og min mor sagde, det er fandme godt for dig og få rørt dig. Så kan du også stadig nå at blive model. Og så 2 dage efter, at jeg havde fortalt hende, at jeg var begyndt at løbe, så siger jeg, jeg har fundet en kontorplads i Indre By, som jeg har tænkt mig at lege mig ind hos. Og det første, hun siger, det er, der kan du løbe hen. Om aftenen siger jeg, at jeg skal optræde i Roskilde, der kan du løbe hen. Jeg gider ikke hjem til jul. Jeg synes, at sige, den nægter jeg. Løb over Storebælt. DSB er blevet dyr. Og det irriterer mig, min mor, hun siger, at du kan bare løbe ind på dit kontor. Fordi min mor, hun har sådan et rigtigt mediebillede af København. Der er farligt. Der er sindssygt farligt. For eksempel, min lillesøster bor også i København. Og hun må ikke tage bussen efter klokken 10 om aftenen. Og fordi det er for farligt og sådan noget. Og jeg ved ikke, hvor hun har det der billede fra. For hun har været over besøg os flere gange. Og der er aldrig sket nogen af os noget. Men så sagde jeg til hende, hun sagde, vi har bare været heldige. Og det der irriterer mig, min lille søster, du må ikke tage bussen efter klokken 10, er du sindssyg? Mig? Du løber bare i Indre By. Helst i myldretid! Men jeg skulle jo have købt de der løbetights, og det var en spændende oplevelse. Jeg købte dem i januar. Og så køber jeg dem i forretningen her i Aarhus faktisk, der hedder Løberen. Men det samme ligesom da jeg startede med at løbe, så træder jeg ind, og de kan jo godt se, at jeg ikke passer ind. Og jeg har endda prøvet at snyde dem. Jeg havde en bødt skyr med. Men de hørte mig kalde det skyr. Det hedder det jo ikke derinde. Hvad hedder det? Skirr. Og jeg kunne bare mærke under hele oplevelsen af transaktioner, altså sådan, at de synes, det er sjovt. Fordi bare allerede der siger, jeg skal have nogle løbetights. Ja, er det en gave? Nej, det er til mig. Okay. Og det er jo fair nok på at overveje, hvordan det har set ud for dem. Det er i januar.
Jeg kommer ind med en bødt skyr. En mand på, hvad, ja, de har jo troet, jeg var 37. Jeg tænker, nu skal jeg have lagt mit liv om. Resten af nationen, så siger, nej, men det er til mig. Nå ja, hvad størrelse bruger du? Det ved jeg faktisk ikke, jeg aldrig har haft løbetights før. Nej, selvfølgelig har du ikke det. Og siger, du kan pege på nogen, og så kan vi prøve at se, om det er din størrelse, og så arbejder vi derud, derfra. Og så peger jeg på nogen, og siger, ja! Han peger på et gardin. Men det er ikke det eneste stadie, jeg ramte. Jeg ramte et andet stadie, som nok er mere voksent end at købe løbetights. Jeg købte en lejlighed. Eller mine forældre købte en lejlighed. Ja, mine forældre var nødt til at være med indenover. Fordi det her er mit arbejde. Og efter 2 lockdowns og 0 hjælpepakker til Simon Væver, så kunne jeg altså ikke lige overskue, at jeg skulle ind i en bank. Snak med en voksen mand i jakkesæt. Med slips på. Bare kom derind og sige, jeg vil gerne købe en lejlighed. Ja. Har du nogen penge? Nej, det har I vel. Det er derfor, jeg kommer her. Åh ja. Så skal jeg bare lige høre, hvad laver du til daglig? Gæt. Det sagde jeg selvfølgelig ikke. Jeg sagde, hvorfor skal du vide det? Og han siger, at det er den eneste måde, vi kan vurdere, om det overhovedet er forsvarligt at give dig et lån. Så derfor igen, hvad laver du til daglig? Jeg tror, du tabte noget. Nej, okay. Jamen, jeg er standardkokker. Det skriver du bare ned. Undskyld, hvad siger du? Ja, det fik jeg måske ikke sagt så tydeligt. Jeg er du ved jokes og sådan noget. Det var trummer. Du er simpelthen nødt til at fortælle mig, hvad du laver til daglig. Okay, jeg er stand-up-komiker. Jeg er stand-up-komiker. Lone! Lone, der er en komiker, der vil have et lån! Ja, hvor dum kan man være? Prøv Danske Bank. Nej, det kunne jeg ikke lige overskue, så derfor var mor og far med indenover. Det var ikke det eneste sted, de var med indenover. De var også med ude og kigge på lejligheder. Jamen, det bliver de nødt til. Fordi nu er det ikke længere en lejelejlighed. Nu er det en ejerlejlighed. Der er mange penge involveret. Så skal mor og far med. Jamen, fordi jeg ved jo ikke, hvad der er vigtigt. Jeg kigger ikke efter noget, der er vigtigt. Jeg kigger efter noget, jeg synes, der er vigtigt. Og det er en opvasker. Og ikke så meget andet. Og jeg ved godt, der er nogen, der lige nu sidder og tænker, mener du ikke en opvaskemaskine? Nej. Jeg vil have en lille mand, der hedder Troels. Og ja, han skal hedde Troels. Nej, selvfølgelig er det en opvaskemaskine. Og det er noget, det er også noget af det der med at blive voksen. Lær dig selv at kende. Hvor kan du udvikle dig?
og hvor bliver du aldrig bedre? Og jeg bliver ikke typen, der uden en opvaskemaskine lige holder en opvask nede. Men hvis jeg ikke har en opvaskemaskine, så hober det så altid op og bliver en kæmpe opvask. Så når jeg endelig vasker op, så tager det en halvanden time. Fedt at se forskellen på mænd og kvinder herinde. Kvinder, I sad... Alle samtlige mænd, jeg kan se, sad bare... Nå ja, og så... Halvanden time, hvorfor skal han prale med, han er så hurtig? Men det er jo også dumt, fordi vi ved alle sammen, hvordan man undgår, at det bliver en kæmpe opvask. Lige snart der er noget, du har brugt, vask det op. Men det får man jo ikke gjort. Så finder man på sådan nogle dumme undskyldninger for, hvorfor man ikke skal vaske op lige nu. Sådan noget som, det kan heller ikke svare sig at tænde for vandet for en pande. Nej, vi skal også tænke på klimaet. Og jeg kunne, igen, jeg kunne godt mærke, at jeg aktiverede noget i alle kvindernes hjerner herinde. Da jeg bare sagde en pande. Han må da have spist der noget. Og der siger jeg på alle mænds vegne, en pande er bare en tallerken, der godt kan tåle komfuret. Der er intet i verden, der er mere fleksibelt end en heteroseksuel mand uden opvaskemaskine. Alt er service. Det bedste eksempel, og hvis der er nogen, der kan klare det, så hjælper jeg jer lige nu. Æsken, frysepizzaen kommer i, er også en tallerken. Ja, nu sidder kvinderne og tænker, får de mere i løn end os? Og alle mændene sidder og tænker, det er derfor, vi får mest i løn. Men der er jo flere undskyldninger med den pande. Det er jo ikke kun det med vand. Det er også, jeg kan slet ikke nå at vaske den her pande op lige nu. Nej, jeg skal med en bus om en halvanden time. Eller den allerbedste, jeg kan slet ikke vaske den her pande op. Den skal lige stå i blød. Og jeg ved ikke med jer, men der er ingen grænser for, hvad jeg stiller i blød. Jeg har engang taget mig selv i at stille et glas vand i blød. Det er rigtigt. Og sagde til mig selv, der er også meget kalk i vand i København. Nu bliver jeg nødt til at lade den stå i blød natten over. Og så har der været vand i natten over, så skal den til at stå i blød igen. Det er i skruen uden ende, det her. Jeg vil nok hellere bare smide glasset ud. Så det var det vigtigste for mig, når vi udgik på lejlighed. Jeg gik bare direkte ind i køkkenet og sagde, der er en opvasker. Vi tager den her. Men der var en gang, min mor sagde, jeg tror ikke engang, der er noget badeværelse. Hvad gør du så med toilet? Så skider jeg opvaskeren. Så skal vi bare ekstra opvasketaps. Hvad med bade? Det samme. Og endnu flere opvasketaps. Så må jeg bare ligge derinde på skåneprogram. Og det var et sted, min mor og mig, vi diskuterede rigtig meget. Det var den opvaskemaskine der. Hun blev ved med at sige, det er jo ikke vigtigt med en opvaskemaskine. Det er meget vigtigere med en vaskemaskine. Ja, men jeg kunne se nogen, der nikkede lige nu. Ja, det er det. Og jeg er nødt til at sige det samme til jer, som jeg sagde til min mor. Jeg kiggede hende i øjnene og sagde, det er så fucking dumt sagt, det der. Nej, fordi så går tallerkenerne i stykker. Det er ikke forbudt at tænke selv, mor. Jeg bliver også svimmel, når jeg går i bad. Bare ligger derinde og ruller rundt, det går slet ikke. Så kaster jeg op, så er jeg slagset igen, for fanden. Men det var meget fedt at være ude og kigge på ejerlejligheder. Det er slet ikke det samme som at kigge på lejelejligheder. Lejlighederne er meget det samme. Men der er én ny ting. Ejendomsmæglere. Det kunne jeg godt lide. Fordi det er altid fedt at få bekræftet sine fordomme. De passer meget godt på ejendomsmæglere. Det kan godt være, det var fordi, det var i København. Det var i hvert fald meget smart i en fart. Der blev knipset rigtig meget. Det var nærmest lige meget, hvad de sagde. Hvad hedder du? Simon? Jeg hedder Pens. Det blev en blanding af Jens og Peter, det ved jeg ikke hvorfor. Jeg hedder Pens.
Men I sad alle sammen også tænkte, det kunne godt være københavnsk navn. Men det er meget smart i en fart. De har jo, ejendomsmæglere har jo også deres helt eget sprog. De bruger de samme ord som os andre. Men det betyder noget andet. Og det skal man lige vende sig til. Og det lærte jeg på den hårde måde. Ved at vi var ude og se virkelig mange lejligheder, der var charmerende. Ja, der kan jeg fortælle jer alle sammen, charmerende betyder ikke det, vi troede. Charmerende betyder åbenbart faldefærdig. Hvilket forklarer, hvorfor min kæreste synes, jeg er charmerende. Der er selvfølgelig også stenkast. Den har to betydninger. Fordi der er den klassiske betydning, vi alle sammen kender, men så er der også, hvis det er Nørrebro. Og der er det altså ikke godt. Ja, denne lejlighed ligger et stenkast fra Nørrebro station. Er det derfor, alle vinduerne er smadret? Ja. Men stenkast ud til vandet, kender vi alle sammen, ligger et stenkast fra vandet. Og det gør den. Men det, de ikke siger i den sætning, det er, stenen ligger på stranden, og der er 5 kilometer hen. Min yndlings er håndværkertilbud. Fordi den tror vi alle sammen, vi har regnet ud. Men det er der ingen af os, der har. Håndværkertilbud betyder faktisk, selv en håndværker vil takke nej til det her tilbud. Specielt en håndværker vil takke nej til det her tilbud. Men det, jeg nu hurtigt lært om ejendomsmæglere, det er, at de er menneskekendere. De kan jo spotte i en flok, hvem de kan narre. Og det er mig. Det er det, fordi jeg er naiv. Jeg er godtroende. Jeg tror på det bedste af mennesker. Så en ejendomsmægler vil kunne sige til mig, nej, jeg er jo på badeværelset. Morfar, vi tager den her! Jeg skal snakke med Aslan! Jamen Simon, der er pisse koldt. Det trækker i hele lejligheden. Ja, det er sgu da på grund af isdronningen, for fanden. Vi må hjælpe Aslan. Det er ikke alle ejendomsmæglere, der er menneskekender. Og dem, der ikke er, de kan ikke finde ud af at sælge. For de kan ikke finde ud af, hvordan de skal snakke til dig. Jeg prøvede det på et tidspunkt, hvor der var en ejendomsmægler, der hævde mig ud i køkkenet, fordi han ville isolere mig fra mine forældre. Piger, I kender det fra fyre i byen. I ved, ham der vil have jer væk fra veninderne. I skal bare spørge, hvorfor han vil. De har aldrig et godt svar. I ved, når de kommer derovre, på lækker med. I skal bare spørge, hvorfor. Der var en i min kammerat, der forsøgte at gøre det på et tidspunkt, hvor hun spurgte, hvorfor? Hvortil han svarede, akustikken. Det skal I bare gøre. Men han hiver mig ud i køkkenet, og så står vi derude, og han tænker, hvordan sælger jeg til ham her? Og han siger, han starter af helvede til, den her M-hit, ikke? Jeg er allerede tabt. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvad han siger derfra. Der er intet i verden, der keder mig mere end M-hitter. Har I nogensinde hørt nogen sige den sætning? Ja, egentlig ville vi jo ikke have købt det hus, men da vi så M-hitten. Men han formår at gøre det værre. For han siger, den her M-hit, ikke? Den er fucking sexet. Står jeg bare der. Du er ikke rigtig ejendomsmægler, er du? Den der er den sexet. Jeg har ikke lyst til at bolde den. Eller vent, hvordan er sugeevnen? Jeg lærte bare hurtigt, at jeg skulle undgå de ejendomsmæglere. Fordi det er mig, de gik efter at narre. Netop fordi jeg er så naiv. Og jeg blev irriteret over, hvorfor er det mig, de vil narre? Altså, eller hvordan ved de, det er mig, de kan narre? Hvad udstråler jeg? Hvad gør min far for eksempel, når vi er ude og kigge på lejligheder, som jeg ikke gør? Og min far, når vi er ude og kigge på lejligheder?
Han mærkede meget på vægge. Jeg vidste aldrig, hvorfor. Jeg tror, han prøvede at se, om man kunne skubbe dem lejligheden større. Det kan være, at vi kan vinde en kvadratmeter! Jeg ved ikke, men jeg begyndte også at gøre det. Uden nogen som helst idé om, hvad det er, vi mærker efter. Hele tiden lidt bange for, at jeg hører inden fra væggen. Hallo? Aslan? Det eneste, jeg kan konkludere bagefter, det er, at jeg er rimelig sikker på, at det her, det er en væg. Nej, vent, der er sgu et dørhåndtag. Men der var, så det, jeg vidste bare, at det var mig, det gik efter, så må jeg undgå dem. Så hver gang jeg var i et lokale, og ejendomsmælderen kom ind, så lundede jeg lige ud. Men de lunder bare efter dig. Og det blev jeg træt af på et tidspunkt, så var jeg fanget i et hjørne, og jeg tænkte, nu gider jeg ikke stikke af. Så må jeg på bullshit-moden, så gør jeg bare sådan her. Altså. Og jeg ved jo ikke en skid. Så jeg tænkte, det handler bare om at lægge den over på ham. Så jeg siger, det kan du godt selv høre, ikke? Og der er jeg meget stolt af mig selv. Jeg tænkte, der var du god, Simon. Problemet er bare, han kalder mit bluff. Så han siger bare, nej, hvad kan du høre? Og jeg kan ikke høre noget. Jeg ved ikke engang, om der er noget at høre. Så jeg tænker, hvad kunne min far finde på at sige? Så jeg siger bare, altså, den er fucking hul. Og han siger, det er en opvaskemaskine. Og jeg siger, så tager vi lejligheden. Der var en lejlighed, den skulle jeg se på selv. Fordi min mor og far ikke kunne. Hvor I søde. Nu kan jeg se, at der er mange voksne mennesker herinde. De plejer at grine der. I er søde, I grinede ikke. De unge mennesker plejer aldrig at grine der. De sidder bare og tænker, det lyder skrækkeligt. Kunne mor og far ikke, hvad fanden gjorde du så? Er du også typen, der selv bestiller tid ved lægen? Du tager selv til lægen! Vanvittigt! Jeg tror, det er noget af det, jeg savner mest ved at være barn. Hvor nemme lægebesøg var. Lægen, der sidder og snakker til dig. Og til sidst så spørger han, nå, hvad er der så galt med dig? Og din eneste opgave var, mor, du tager over herfra. Du plejer at være meget god til at sige, hvad der er galt med mig. Men jeg skulle se på den der lejlighed selv. Og på vej derhen, der får jeg en sms med fra min far. Eller jeg får ikke en sms med. Det er jo decideret fucking bullshit. Han skrev ikke en sms ned på sin telefon. Ja, så tager du den her med. Så læser du den, når du kommer derhen. Far, der er en nemmere måde at gøre det her på. Nej, der er en sms per iPhone. Det sagde manden i Humac. Jeg fik en sms fra min far på vej derhen. Og den sms, det eneste, der står i den, det er, nu er det meget vigtigt, at du husker at tjekke fugerne. Det fucking røvhul. Jeg prøver at høre, han kendte mig 27 år hele mit liv. Han ved godt, jeg ikke ved, hvad det er. Så hvad fanden skal jeg stille op med den sms? Jeg kan jo ikke bare spørge ejendomsmælderen. Bare kigge på en ejendomsmælder og sige, hvordan er fugerne? Han kan bare sige, de er fine. Ja, det er jeg så nødt til at tage dit ord for, kan jeg godt mærke. Selv hvis jeg sagde, vis mig dem lige. Han kunne vise mig hvad som helst. Han kunne hive mig med ud på badeværelset og sige, kan du se ringene badeforhængen hænger i? Det er fugerne, de har det fint.
Jeg ville jo bare stå på siden af og sige, det var lige godt satans. Min far går vanvittigt meget op i mit badeforhæng. Selv hvis han viser mig de rigtige fuger, jeg aner ikke, hvordan de skal se ud. Jeg kunne bare sige, er det meningen, der skal være mug på? Ja, det er fugegødning. Fugegødning. Ej, hvor smart. Jo mere jeg tænkte over det, jeg stod og læste, kiggede på den der sms i 5-10 minutter. Jo mere jeg læste det, jo mere tænkte jeg, der har været noget autocorrect. Jeg har aldrig hørt om fuger før. Det findes ikke. Så der skulle nok have stået noget andet. Hvad kunne der have stået? Mure. I ved vægge. Min far mærker hele tiden på dem. Sådan set, nu er det meget vigtigt, at du tjekker murene, væggene. Så jeg gik ind i hver rum i lejligheden, så gør jeg sådan her. Og så ringte jeg helt stolt til min far og sagde, der er 4 i hver rum. Men nu bor jeg selv i den der lejlighed. Og det går af helvede til. Og jeg bor ikke engang helt selv. Jeg bor sammen med min kat. Jamen det skal I ikke grine af. Fordi han er den mest ansvarlige af os. Jamen han er skyldig, at jeg nogle gange får noget at spise. Fordi han miaver, når han er sulten. Og så tænker jeg, det var da egentlig en god idé. Det kunne også være, jeg skulle til at kigge på det. Må jeg få noget af dit? Vi deler alligevel toilet. Nej, vi skider ikke i kattebakken. Opvaskemaskinen. Det er for sjov, det er for sjov. Det er kattebakken. Nej, men er I klar over, hvad vand koster? Men jeg bor selv. Og det er første gang nogensinde, jeg bor selv. Fordi jeg indtil nu har boet med ekskærester. Vel at mærke, mens vi var kærester. Det var ikke som, vi slog op, og jeg sagde, skal vi prøve noget fedt? Nu redder vi den her! Jamen Simon, jeg har fortalt dig, jeg har fundet en anden. Så flytter han med. Så huslejen billigere. Og jeg har bare fundet ud af, jeg kan ikke finde ud af at bo selv. Jeg er virkelig dårlig til det. Og det er fordi, jeg ikke kan finde ud af at blive voksen. Og det er fordi, jeg er vanvittigt distræt. Sindssygt distræt. Et eksempel på, hvor distræt jeg er, det var egentlig meningen, jeg ville have skrevet jokes om det til det her show. Der kom noget i vejen. Primært Crash Bandicoot. Og jeg er distræt helt vildt. Jeg har fået det vide hele mit liv. Også mine forældre. Også siden før jeg vidste, hvad distræt betød. Så altid for at vide, du er virkelig distræt. Og der var en lang periode af mit liv, hvor jeg forvekslede det med diskret. Og det er slet ikke det samme. Det er nærmest modsætninger. Der er ingen distræte mennesker, der er diskret. Jeg er bare glad for, at jeg nåede at opdage forskellen, inden jeg faldt over et jobopslag, hvor der stod, du skal være distræt. Og jeg havde tænkt, diskret, og jeg havde tænkt, det er mig. Prøv lige at tænke, hvis jeg kunne blive en snigeskytte. Den var aldrig gået. Så jeg ligget nede i Mellemøsten. Skulle snipe en eller anden ond leder. Kiggede på en flok mennesker. Hvem fanden af dem er det nu der? Det er meget vigtigt, at vi får den rigtige her, Simon. Du skal til at lære at høre efter på de møder. Nå, det er også lige meget, jeg har glemt mit våben. Og grunden til, at jeg er så distræt, det er fordi, jeg har ADHD. Og det hader jeg at sige. Ikke fordi, jeg skammer mig over det. Jeg har ikke noget imod, at jeg har ADHD. Men når jeg siger, at jeg har ADHD, så ved jeg, der skete det samme i alle jeres hjerner. I tænkte, nå, så er han typen, der kan blive distraheret af et æren. Ja. Men hvem fanden bliver ikke distraheret af et æren?
Har I nogensinde snakket med et menneske, hvor der kom et æren løbende, og samtalen ikke stoppet? Hvis der er en, der holder øjenkontakt, når der er et æren der, så er han jo syg i hovedet. Også fordi det er jo dyret med ADHD. Ikke så meget på grund af den store energimængde. Det er mere det der med, du kan se et æren, der bare kommer løbende. Og så stopper det op. Det kom i tanke om noget, det jeg glemt. Det bedste eksempel på, at æren er dyret med ADHD, det er jo, hver efterår, inden det bliver vinter, så finder de jo en masse nødder, så de kan overleve vinteren og grave dem ned. Og mange af dem glemmer, hvor fuck det er. Det er jo ingen andre, det er jo ingen uden ADHD, der vil gøre. Det her, det er meget vigtigt for, at jeg kan overleve en hel vinter. Det er kun ADHD, der kunne tænke, det var det lige godt. Satans. Så et par år efter tænkte, nå, jeg har lavet den skov derhen, det var sgu da meget fedt. Men det er bare en udfordring at blive voksen, når du er distræt. Fordi meget af det, der handler om at blive voksen, det handler om, at du skal huske alt muligt. Bare for eksempel post. Og jeg tjekker aldrig post. Og det er alle former for post. Det er både fysisk og digitalt. Jeg kan ikke huske sidst, jeg tjekkede min e-boks. Det kan jeg godt lige at sige. Fordi det viser, hvor godt et land vi lever i. Jeg sagde, jeg kan ikke huske sidst, jeg tjekkede min e-boks. Og der var nogen af jer, der kiggede på mig, som om jeg var Rambo. Hold kæft, et liv han lever. Men det er også dumt. Du skal tjekke din e-boks. Og der er ingen undskyldning for, at jeg kan tjekke den. Fordi man får en dag sms'er. Kender I de sms'er? Man sidder derhjemme. Man hygger sig. Så kommer der en sms fra e-boks. Så stiger pulsen. Den er fra kommunen. Nu er den høj. De skriver på vegne af skat. Hjælp! Men jeg ved ikke med jer. De der sms'er virker ikke på mig. Jeg får en sms, hvor du står. Gider du ikke godt tjekke e-boks? Så sidder jeg helt barnligt i min sofa og siger, nej! Der er ubehagelige nyheder derinde. Hvis ikke jeg kan se dem, så findes de ikke. Og det er jo ubehagelige nyheder. Der er også lige noget, jeg er nødt til at sige, angående de der sms'er. Vi skal til at have regler for, hvornår de må komme. Fordi jeg har oplevet dem komme på alle døgnens 24 timer, alle ugens 7 dage. Jeg har engang fået en sms fra e-boks klokken 4 en lørdag nat. Jo. Og jeg havde lige bestilt shots. Jeg har aldrig fortrudt shots, jeg ikke engang har drukket endnu. Kan jeg, at vi får hældt dem tilbage i på en eller anden måde? Eller vent, det er for skat, det kan være, at jeg får penge tilbage. Det kan godt være, at jeg har flere. Men det er jo nederen, e-boks. Altså, det er jo altid nederen derinde. Lige meget om det er en god eller en dårlig nyhed, så er det kedeligt. Og ofte er det dårlige nyheder. Så hvorfor prøver de ikke at gøre e-boks lidt sjovere? I stedet for at bare sende breve, send nogle memes. Send nogle memes. Formulér det, I vil sige med memes. Igen, der brug frontkameraet. Så åbner du et brev fra skat, så står der, når du skylder 18.000 i skat, og så bare et billede af dig. Jo, det er da stadig en dårlig nyhed. Men inden du sådan rigtig reagerer, så vil du sige, det er meget sjovt. De kunne også få nogle præmier ind i e-boks. Lav et samarbejde med McDonald's. Så nogle kuponer i alle de der brev fra e-boks. Så åbner du et brev, så får du en kupon til McDonald's. Jo, jeg skylder 18.000 i skat. Men jeg har også lige fået en McFlurry. Så bliver det jo en god dag alligevel. Jeg tror, mit bedste råd er, at de skal bare droppe og sende en sms'er. Send en voksen. Send en voksen, der lige kommer ud og banker på. Så tjekker vi i boks, Simon. Det vil jeg ikke. Så slukker vi din PlayStation. Okay, jeg skal nok. Der er jo ingen grund til at blive sur. Det værste er, at jeg kan se en masse, der sidder og tænker, det er fandme en god idé. Men det er ikke kun e-boks. Det er også e-mails. Jeg hader alt ved e-mails. Fordi det er alt for formelt.
Vidste de godt, man kan ikke engang sende gifs? Så ved jeg ikke, hvad jeg skal bruge det til. Så ved jeg ikke engang, hvad jeg skal svare min revisor, når han sender mig et overblik over mit regnskab. Hvis ikke jeg kan svare med en kat, der går sådan her. Jeg har fået en revisor i et forsøg på at blive mere voksen. Og det gik ret hurtigt op for mig. Det er jo ikke voksent at få en revisor. Det er det modsatte af voksent. Jeg har fundet et andet voksent menneske. Og betalt ham for at holde øje med mine penge. Hvilket er økonomisk virkelig dumt, fordi det er jo ikke noget, jeg ikke kan selv. Det er ikke fordi, du skal have en uddannelse for at gøre hans arbejde. Du kan godt gøre det selv. Og selv hvis han fucker op, så falder det tilbage på mig. Vanvittigt dårlig økonomisk beslutning. Og det burde han egentlig også have advaret mig om. Med det samme, jeg sagde, jeg vil faktisk rigtig gerne have dig som revisor. Ja, velkommen ombord, og vanvittig beslutning, du lige har truffet. Men jeg følte, det var mere voksen at få en revisor til det, fordi før det, der havde jeg haft min mor til at holde øje med mine penge. Ja, der var nogen, der griner. Og igen, de unge mennesker sidder. Ja, det var da godt nok pus og løjer lidt. Ja, hjemme hos os er det far. Men jeg havde min mor til det, så jeg bestilte tid ved en revisor. Så ringer jeg til min mor og sagde, jeg har bestilt tid ved en revisor, så nu har du fri. Nå, hvor er revisoren henne? I Aarhus, der kan du løbe hen. Jeg siger, det kommer jeg ikke til. Og hun siger, ej, skal jeg ikke lige tage med dig til det møde der? Nej! Kan jeg selv? Så tog jeg til det møde om at konstatere, kunne ikke selv. Han kunne ikke selv. Hold kæft, den havde jeg glædet mig til! Excel! Og der er kraftede med comedy, mand. Det er det, I får for et DM. Det er kraftede med det. Jeg rejser lidt den op igen. Jeg aner ikke, hvordan den stod. Er I klar, hvor meget jeg har kæmpet med den joke? I de her 2-3 år, det har taget mig at skrive det her show. Der er ingen publikum, der kunne lide den til open mics. Der har bare siddet en masse. Og så fordi tit, så blev jeg sat på med, og det er Danmarksmesteren i stand-up 2019. Han kunne Excel. Det ser satme skidt ud for den stand-up. Det gør det kraftstejme, det skulle jeg lige hilse at sige. For fanden, hvor går det langsomt. Men jeg kan fortælle jer, at alle komikere er misundelige på den joke. Men det gik skrækkeligt, det der møde. Det gik af helvede til. Det startede meget godt. Fordi han siger, det første, Simon, jeg skal fortælle dig, det er, nu hvor du arbejder inden for det kreative fag, så kan du i teorien trække alt fra som inspiration, så længe du har en kvittering. Og ved I hvad, der inspirerer mig? Kokain. Ah, man får altså lavet noget, når man er på det stof. Det er ikke rigtigt. Jeg har aldrig taget stoffer. Jeg tør ikke. Men jeg har lidt lyst til at prøve at købe dem nu. Jeg ved bare for at kunne sige til en pusher. Men efter det, der gik mødet bare ned ad bakke, jeg fattede ingenting mere. Lige bagefter siger han, det første, du skal finde ud af, Simon, det er, hvordan du vil vurdere indkomst. Jamen, der tror jeg gerne, at jeg vil vurdere indkomst som godt. Ah, det kan vi fandme godt lide, det indkomst der.
Hellere for meget end for lidt. Hvis du sælger for meget Uffe, så sender du det bare min vej. Han siger, nej, det jeg mener, det er simpelthen, om du vil vurdere det som A-indkomst, eller B-indkomst, eller honorarindkomst, eller lønindkomst, eller blablabla, eller blablabla. Jeg sidder bare til det der møde og får større og større øjne. Jeg sidder bare en halvanden time og tænker, hold kæft, det er mange tal. Fuck! Nu blandt han alfabetet ind i det. Kan I huske, at det skete i matematik? Der var jeg væk. Jeg var en af de bedste til matematik i min klasse. Så lige pludselig en dag, så træder vi ind. Find X. Har vi emneuge om pirater, eller hvad fanden sker der her? Har vi dansk? Jeg er slet ikke med mere. Og så på et tidspunkt finder man ud af, at to er lige med X. Det tror jeg ikke er rigtigt. To er lige med 2. Eller 1 plus 1. Det kan godt være det også. Så en dag, så står der bare X lige med Y. Det ved jeg ikke er rigtigt. Nej, det er en lille streg fra. Jeg kunne lige se nogle hoveder der. Nå. Men åbenbart, da jeg har siddet til det møde med revisoren, så er jeg også født, jeg var til en matematikteam. Fordi vi sidder, ham og mig, i et lille kontor. Der er ingen andre i lokalet. Og han bliver ved med at sidde og snakke, og lige pludselig, der får jeg en idé. Og i stedet for at bare fortælle ham min idé, I ved, som et rask menneske vil gøre, så rækker jeg lige hånden op. Og jeg kan se, det forvirrer ham. Fordi han begynder at kigge rundt i lokalet. For at se, om der er nogen, han skulle have overset. I ved, siden idioten foran ham rækker hånden op. Og det gør han så lidt, indtil han til sidst gør sådan... Simon? Og så fortæller jeg ham min idé, som er, nå, men det var bare fordi, jeg tænkte, om du ville have noget mod at få nummeret på min mor. Så det fik han. Så min mor, hun er stadigvæk enorm i økonomi. Nu er hun bare min kontaktperson til min revisor. Men jeg tror, nu snakker vi om post, og jeg tror, at det post, jeg har sværest ved at forstå, det er fysisk post. Og det er det største problem, at jeg ikke får tømt min fysiske postkasse. Fordi den kan jo blive så fyldt, der ikke kan komme mere i. Og det er sket flere gange for mig. Det er sket så mange gange, at jeg på et tidspunkt fik en besked fra kommunen, hvor der stod, du skal til at tømme din postkasse. Og det ved jeg godt er voldsomt, men vil I høre noget, der beskriver kommunalt arbejde? Den besked havde de lagt i min postkasse. Er det ikke fedt? De bare sidder og tænker, der er et sted, den her mand aldrig tjekker. Der ligger vi lige en note til ham. Det er som at lave tegnsprog for en, der er blind. Kan du ikke se, hvad jeg mener? Jeg kan ikke se noget. Men jeg tænker meget over det. Hvorfor det er, jeg ikke tømmer den? Fordi det er ikke, fordi jeg er distræt. Fordi jeg ser den hver dag. Og det er en løsning mod noget, der er distræt. Det er... visuelle reminders. Og jeg ser den jo minimum 2 gange om dagen. Når jeg går ud, og når jeg kommer hjem. Ser den. Registrerer den. Ignorerer den. Og jeg tænker meget over det, jeg tror godt, jeg ved, hvorfor jeg ignorerer den. Det er fordi, jeg bliver bange, når jeg skal tømme postkasse. Helt vildt. Hver gang jeg tømmer postkasse, tænker jeg, hvad hvis der ligger en regning? Jeg er jo distræt, så jeg ved ikke, hvornår de regninger kommer. Jeg forstår helt ærligt ikke, hvorfor mit elselskab ikke prøver at sende regning hver anden uge. Jeg vil betale hver gang. Jeg vil tænke, det er nok tid til det igen. For ligesom med vand, jeg ved ikke, hvad strøm koster. De kan da bare sende et brev, hvor der står, at betale 68.000, så for satan, det er mange penge. Men jeg har også spillet meget PlayStation. Det løber jo nok op, det skidt. Jeg har også tænkt meget over breve. Altså, de ændrer sig jo i løbet af et helt liv.
Kan I huske breve, dengang man var barn? Det var magisk. Ens forældre, de kom ind med post. De var helt døde i øjnene. Nej, fordi de har voksenpost. Så kommer de hen og siger, der er også et brev til dig, Simon. Haha, ej, hvor dejligt. Livet er jo herligt. Så vokser man bare op og finder ud af, at det er altså ikke inden for post. Jamen, prøv at høre, alle breve, jeg får, det er jo enten en regning eller en invitation til en konfirmation. Jeg gider ingen af delene. Den ene vil jeg lidt mere end den anden, fordi der er tarteletter. Der er selvfølgelig også nogle andre breve, som vi også lige skal snakke om, og det er breve fra betalingsservice. Og der siger jeg lige noget. Det skal stoppe nu. Men jeg får et lille angstanfald, hver gang jeg ser dem. Jeg tror, der er noget galt. Så når jeg får et brev fra betalingsservice, så tænker jeg, jeg skylder sikkert 1 million kroner. Nej, men det kan være, der har været en regning på 500 kroner, den lige kunne trække. Så har de lagt det oven i sig selv. Det er 1000. Så den heller ikke kunne trække det. Så har de gang det med sig selv. Det er 1 million. I skal ikke sige til mig, at de ikke kunne finde på det. Så jeg ryster, når jeg åbner det der brev. Og så får jeg læst, vi har trukket beløbet som aftalt. Ja! Som aftalt, I siger det selv. Hvad bliver der af? Intet nyt er godt nyt. Jamen, der er ikke andre steder i samfundet, der fungerer sådan. Jeg går der heller ikke op og ned af strøget. Råber efter en foran mig. Hey! Nå, hvad så? Nå, ikke noget. Jeg vil bare sige, du går fint. Som aftalt, kunne man nærmest sige. Jeg er heller aldrig nogensinde i mit liv blevet stoppet af en betjent. Jeg spurgte, undskyld, er du klar over, hvor hurtigt du kørte herhen? 80? Ja, det er det, du må. Godt kørt. Men jeg prøver at blive bedre til at tømme den postkasse. Og jeg tømte den for nylig, hvor jeg endnu engang fik bekræftet, at jeg er slet ikke voksen nok til at bo selv. Det var et brev fra min vicevært. Jeg vidste ikke, han havde min adresse. Ingen idé. Og så åbner jeg det, og det eneste, der står der, er, at du skal til at tjekke dit vandtryk. Der stod ikke mere. Han kunne lige så godt skrive, find lige ud af arealet i København. Det kan ikke være mig, der skal gøre det. Så jeg ringer til min far. Som han jo gør, så siger far, hvordan finder jeg ud af mit vandtryk? Er det noget med, at jeg banker på rørene 2 gange? Og så hvis vandet, det føler sig trygt. Så banker det lige 2 gange tilbage. Og han siger, nej, du skal bare have fat i en VVS'er. Og der bliver jeg træt. Og det er fordi, jeg hader at have håndværkere i min lejlighed. Og det er intet mod håndværkere. Jeg kommer selv af en familie håndværker. Det jeg hader ved at håndværke i min lejlighed, det er, at de altid behandler mig, som om jeg er den kloge af os. Kommer og stiller mig 1 milliard spørgsmål, og jeg tænker, det er dig, der har taget uddannelsen. Hvorfor spørger du mig? Jeg er hjemme en onsdag kl. 11. Hvor godt tror du, det går? Du foreslog kl. 9, hvor jeg sagde, det lyder tidligt. Det er jo ikke kun VVS'ere, der er sådan der. Jeg har også brugt det med en elektriker, der kom ud og spurgte mig, hvilken type strøm har du? Det er kræfter med håbet, du vidste. Hvad skal jeg svare? Min far siger, den gør af. Jeg må ikke stikke gafler i stikkontakten. Kan du bruge det til noget? Og det skal lige siges, det er ikke kun håndværkere, man oplever det her. Du oplever det også meget i serviceindustrien. I ved, man går ind i Elgiganten er et klasse eksempel. Man går ind og siger, ja, jeg skal have et nyt tv. Okay. Hvad har du tænkt dig? Det er lige sagt.
Et nyt tv! Jamen tror du, det er fordi, jeg ikke kan finde dem? Det er det største, I har i butikken. Nej, det jeg skal have dig til, det er at fortælle mig, hvilket tv jeg skal gå ned, tage et billede af og købe billigere på nettet. Det hedder service. Men ham her, VVS'eren, han var et klasse eksempel på det der. Fordi det første, han gjorde, det var at stille spørgsmål, hvor jeg tænkte, det burde du vide. Han banker på, jeg åbner døren, og han siger, hvor er din vandmåler? Er du ikke min vandmåler? Du kan ikke bare spørge mig! Jeg blev så paf. Det jeg endte med at gøre, det var, jeg hentede et vatterpas. Der er vand i den, og den kan måle ting. Det må være den, du snakker om. Nå, du skal ikke lade dig snyde af, det er grønt. Det tror jeg, det er glasset. Og det er en skam, her bliver han ret cool. Han begynder at hjælpe. Men problemet er, nu er jeg nervøs, for vi aldrig finder den. Den vandmåler. Så jeg tænker, vi finder aldrig den vandmåler, så dør jeg på gaden. Nå, for så bliver min lejlighed oversvømmet, og så dør jeg ned på gaden. Det er det, der sker. Det er sådan, det er sådan, det skal inden for mig. Sådan er det også en gang imellem. Så han siger, ved du hvad, jeg tror, den er spejlet på badeværelset. Så jeg får desværre svaret, det tror jeg virkelig ikke. Det er... Kigger ned på min kat og siger, hvad fanden er der galt med ham? Til mit forsvar. Jeg vidste ikke, det spejl kunne åbnes. Jeg havde ingen idé. Køb lejligheden og alt muligt. Jeg har ikke lige tjekket. Så han siger, lad os lige gå ud og tjekke, og jeg går helt arrogant bagved. Ja, lad os da lige tjekke. I skulle se mine øjne, da han åbner det spejl. Aslan! Men Aslan var ikke derinde. Der var en masse rør og vandmåleren. Og så begyndte han at aflæse det der. Og så kommer vi til en af de andre årsager til, at jeg havde håndværk i min lejlighed. Og det er ikke specielt ikke noget. Det er bestemt ikke noget med håndværkeren at gøre. Det er, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre mig selv, når håndværkeren arbejder. Jeg ender altid bare med at stå og kigge på ham. Så må du sige til, hvis du har flere spørgsmål. Som jeg heller ikke kan svare på. Og jeg tror, det går op for ham, jeg står der. Så gør han det, som jeg tit oplever. Som jeg faktisk godt kan lide. Han prøver at inkludere mig. Men det, jeg kan også godt se, og jeg kan godt forstå det, fordi håndværkere er blevet snakket ned til i vores samfund i mange år. Så her, der står han ved en københavnersnude med neglelak på fingrene og tænker, nu er det mig, der er den kloge. Så i stedet for bare at sige, hvad det er, der sker, så hiver han jo mig ind til en masse spørgsmål, jeg ikke kan svare på. Og det er vi helt nede i det helt simple. Vi er helt nede, kan du høre det? Og meget ligesom med væggen. Jeg kan ikke høre noget. Men jeg ved ikke, om jeg skal høre noget. Så jeg får bare svaret. Jeg holdt det kæft, det larmer. Hva? Og han siger, nej, der er alt, alt for stille. Det var mit næste bud. Og så læser han lidt på vandmålen og siger, prøv at høre, der kører 1200 liter vand igennem i minuttet. ¿1200? Hold da ferie. Jamen, det er da også alt for...
Prøv bare at læse hans ansigtsudtryk for at se, om det er for meget eller lidt. Og kigger lige ind på vandmåleren for ikke at se, om der skulle stå, det alt for meget, Simon. Kigger tilbage på ham for at se, han er ved at miste tålmodigheden. Og får øje på mig selv i spejlet, hvor jeg tænker, det er da egentlig lige godt imponerende, hvor længe jeg kan sige. Jeg har lyst til at sige lidt. Det er for meget. Ja, der kan man bare se. Hvem fanden er det, der kaster med låg? Jeg havde foretrukket trusser. Den gemmer vi lige. Jamen, siger, det er alt for meget. Det må du da også kunne mærke. Hvordan? Var det noget med at vaske fingeren der? Nå, tænk, der røg pegefingeren. Eller bare en eller anden dag være i brusebad og bare blive skubbet ned i klinkerne. Bare ligge dernede. Det var da lige godt, satans. Så godt et vandtryk har jeg slet ikke. Fylder mig selv 100. Men jeg har også tænkt meget over det der med at blive voksen. Jeg tror, det er svært med det her arbejde. Fordi det her, det er jo mit arbejde. Det er ikke det mest voksne arbejde. Det her, det er det første, jeg laver i dag. Det er ikke helt rigtigt, at jeg spiller Crash Bandicoot. Men det er det første, jeg laver i dag. Så det er ikke nemt at blive voksen. Også fordi, jeg drikker øl på mit arbejde. Og ingen af jer har tænkt over det. Oh. Det er ikke så meget et one-man-show, som det er en intervention, Simon. Men det er jo ikke, når man tænker over, hvad stand-up-komikere, de drikker øl til deres show. Også fordi, det er ikke bare noget, jeg må. Det er noget, der kan redde et dårligt show. Men det kan det, hvis jeg har et dårligt show på et job eller et eller andet. Noget, der kan redde det. Noget af et trick, alle stand-up-komikere bruger, det er. Skål. Og så tænker Hubi, han hygger. Skål. Der er jo ikke en anden arbejde, hvor den går. En buschauffør, der træder ud af en bus, der lige kører galt. Nå, skål. Ja, der var sgu ikke helt god, hva'? Jeg synes, det er blevet for sippet. De der alkoholregler på arbejde. Jeg synes, der er nogle arbejdspladser, hvor vi skal have indført alkohol igen. Jamen for deres skyld. Ikke at drikke sig fuld. Bare lige en øl i pausen. Og her der tænker jeg bestemt på pædagoger i børnehaver. Der var en, der klappede der. Er det en pædagog? Er der nogen pædagoger herinde? Lad mig høre sige, det har været en lang uge. Det har jeg aldrig sagt før, det var da meget sjovt. Men prøv at overveje det der decibel-niveau, pædagoger i børnehave arbejder under. Det er jo sindssygt. De må da hele tiden stå og tænke, hold kæft, hvor er jeg ædru. Men prøv at høre, at være pædagog i en børnehave, det er som at være ædru på diskotek. Der er nogen, der er oppe og slås, de ved ikke engang selv, hvorfor. Så er der nogen, der kaster op ud over det hele. Og der er nogen, der eksperimenterer seksuelt i puderummet. Jeg tror, det mest voksne ved mit job, det er, når jeg netop bliver kastet ud på sådan nogle privatjobs. Bliver booket ud til sådan noget, fordi så bliver du bare, så er du bare den voksne. De lytter ikke til, meget ligesom pædagoger, de lytter ikke til, hvad du siger. Jeg har en regel, som jeg virkelig prøver at få igennem, hver gang jeg er ude og optræde til et privat arrangement. Jeg vil ikke sættes på som en overraskelse. Men fordi stand-up fungerer ikke som en overraskelse. Det kræver, at folk er klar på, at det kommer. Jeg kan godt se ideen med det. Specielt hvis det er en af de helt store komikere. Så tror jeg godt, det kan lade sig gøre. Hvis det er Anders Mattesen. Eller Mikk Øgendahl. Fordi når de træder ind i et lokale, så tænker folk, nu kommer der stand-up. Men når jeg træder ind i et lokale, så tænker folk, den tjener har noget mærkeligt tøj på.
Så derfor vil jeg helst ikke sætte på som overraskelse. Men jeg blev booket ud til et job, hvor de også sagde, at de ikke ville have materiale under bæltestedet. Jeg tænkte, det er fair nok, som I måske har lagt mærke til. Jeg har ikke så meget af det. Det er ikke, fordi jeg har noget imod det. Jeg har det bare ikke. Og jeg tænkte, det er fair nok. Og jeg vil bare ikke sætte på som overraskelse. Jeg siger, nej, det er fint nok, det kommer du ikke til. Så kommer jeg derud og siger, vi valgte at gøre det til en overraskelse alligevel. Og så, det er så ikke det værste, fordi lige inden jeg bliver sat på, så hende, der har booket mig, hun siger, ja, de tror jo også, at du spiller mundharmonika. Hvorfor? Åh, det har jeg sagt til dem. Med far for at gentage mig selv. Hvorfor? Det synes jeg kunne være lidt sjovt. Grineren! Og det her, det er jo ikke 5 minutter inden, 10 minutter inden, så jeg lige kan måske nå at finde på en sjov bemærkning. Nej. Det er det sekund, jeg går på. Så jeg går bare ind og siger, jeg har glemt den. Men jeg har nogle vitser. Og en anden ting, de ikke lige havde fortalt mig om det job, som jeg først ser, da jeg træder derind, det er rene pensionister. Udelukkende pensionister. Det kan godt være godt. Det er bare sådan, du gerne vil vide inden, så du kan tilpasse dit materiale. Så jeg tænker hurtigt, hvad har jeg jokes? Og jeg har en joke, der handler om, at jeg i en lang periode tissede meget i sengen på grund af noget medicin. Altså som bivirkning. Det var ikke den ønskede effekt af medicinen. Det var ikke en psykiater, der kiggede på mig og tænkte, du har en meget tør seng, har du ikke? Og jeg tænker, den joke passer måske meget godt her, fordi det handler om, at publikum skal kunne relatere til komikeren. Og jeg tænkte, det er der nok nogle af dem, der har oplevet inden for de seneste 2 timer. Så jeg kommer ind, det gik jeg helvede til. Så jeg får en klage bagefter. For helvede, han har lavet intet målrettet materiale, og han var så upersonlig. Og så synes jeg også, vi havde en aftale om, at vi ikke måtte lave materiale under bæltestedet. Jeg siger, men det gjorde jeg da heller ikke. Hvad med det der med at tisse i sengen? Kan vi ikke godt alle sammen blive enige om, det er ikke det, vi mener med under bæltestedet? Jamen, jeg er da godt klar over, det fysisk set er under mit bælte. Men det er jo ikke det, det handler om. Så er der mange ting, vi ikke kan lave jokes om længere. Jeg har et dårligt knæ. Det gider jeg ikke høre om. Der er også andre steder, hvor der bare er fri leg lige pludselig. Jeg gider ikke høre på jokes om pik. Kun patter. Så kunne jeg lave alle de jokes, jeg ville om bryster. Nok ikke lige derude. Det var pensionister. Men jeg kommer tilbage til København, og så kommer jeg gående forbi Citizen, I ved, den der bar, min kammerat er, og jeg tænker, jeg går lige ind og hilser på Sebastian. Så jeg går ind og hilser på Sebastian, og han siger, vi lukker lige om lidt. Men hvis du lige venter til efter luk, så giver jeg en fadøl, så kan vi sidde og snakke lidt sammen. Og jeg tænker, det lyder hyggeligt, det vil jeg gerne, så jeg sætter mig op i den ene ende af baren. Og så kommer dørmanden ud og sender folk hjem. Og det er altid sjovt at se. Men han kommer også hen til mig og siger, du skal smutte nu, vi lukker. Og siger, nej, jeg har en aftale med Sebastian. Og det kan jeg mærke, han ikke helt tro på, for han siger bare, okay. Så går han hen i den anden ende af baren. Nu kan jeg ikke længere høre ham. Nu kan jeg bare se ham. Hvor han snakker med Sebastian. Og peger på mig. Og jeg ved ikke, om I har prøvet en dørmand pege på jer. Det er sindssygt ubehageligt. Og jeg ved også godt, at I tænker med det samme, der er ikke nogen grund til for dig at være bange. Det er din kammerat, dig og barn. Og ja, han er min kammerat, men han er også et tilpas stort røvhul. Jamen, han kunne godt finde på at sige til dørmanden, jeg ved ikke, hvem han er. Men han kommer hver weekend, og pigerne synes, han er ubehagelig. Du gør, hvad du har lyst til. Men det er ikke det, der sker. Dørmanden peger på mig og siger noget til Sebastian. Sebastian dør af grin. Jeg når ikke engang at tænke over, hvad det er, Sebastian griner af, fordi han løber igennem hele baren, skubber til sine egne gæster, vælter en stol, bare for at sige til mig, dørmanden har lige sagt, der er en ældre mand, der gerne vil snakke med mig.
Tusind tak, fordi I kom. Det... Tusind tak. Tak, da kæft, man. Jeg bliver helt rørt. Sæt jer ned, for fanden. Jeg skal lige sige det samme. Jeg har respekt for, at I bliver siddende. Det er helt i orden. Vi kan godt se, I diskuterede. Skal vi også rejse os? Nej, han kan ikke se os. Vi sidder lige foran. Og der er jeg nødt til at sige, at jeg er ikke Heino Hansen. Ej, hold kæft, man. I har været dejlige optræd for. Tusind tak, fordi I er kommet til mit show. Det er mit første one-man-show. Det er noget, jeg drømte om, siden jeg var 11-12 år. Så derfor laver jeg et ekstra nummer, om I har lyst til det eller ej. Nej, men jeg vil gerne snakke om lidt om det der med til sidst, når jeg nu snakker om materiale under bæltestedet, som I måske bemærkede, jeg har ikke så meget af det. Men jeg har tænkt over noget. Nå, men hvis det hele handler om bæltets placering, så kan jeg redde hele Uffe Holms karriere. Jamen, så har jeg et trick. I stedet for, vi andre i stedet for, at vi alle sammen skal koncentrere os om at få jokesene herop, så kunne vi jo også bare. Ryk bæltet. Nu er der fri leg. Pornhub. Og vi skal snakke om Pornhub. Har du også mærket, at der er nogen, der tænker, det er sent, det er lørdag, det er nu. Nej, det er bare fordi, det jeg vil snakke om med Pornhub, det er, at jeg læste, at Pornhub har tænkt sig at plante et træ for hver 100 visning på deres hjemmeside. Ja, så ved I hvad? Jeg tror sgu, vi klarer det. Jeg klarer den. Flyt dig, Greta Thunberg, vi er nogen, der prøver at redde planeten. Jeg kom til at tænke på det, ikke? Hvis Greta virkelig mener det der med at redde planeten, i stedet for alle de der taler og sådan noget, så må hun gøre noget andet. Så må hun op på den casting couch. Brug den store mund til et eller andet. Det er for sent. I har givet mig det stående bifald nu. Nej, jeg er stor fan af Greta, men lige nu er jeg større fan af Pornhub, kan jeg godt mærke. Det er sgu da for fedt, at de gør så meget. Men det er også lidt skræmmende, er det ikke? Fordi det her, det betyder, at Pornhub gør mere for at redde klimaet end vores regering. Jeg får bedre samvittighed af at se gangbang, end jeg gør at se debatten. Det er vigtigt for mig, jeg ved, hvilke træer de har plantet. Det skal jeg vide. Fordi jeg skal ikke stå en dag og rise mig og min kærestes initialer ind i Two Girls, One Cup-træet. Men det er jo et sted, hvor vi har løsningen. Jeg ved, hvordan vi undgår det med forvirring, og hvordan vi ved, hvilke træer de har plantet. De træer, de får navn. Og nej, jeg tænker ikke på dem, der har set videoerne, fordi det er der ikke nogen af os, der vil have ud. Bare navn ud fra
den slags kategori eller et eller andet, I ved. Lige nu har vi kun suttetræet. Den får vi så en mere af. Jeg ved, der sidder minimum en eller to lige nu, der sidder og tænker, det er fandme flot, han lavede et helt show uden at gå under bæltestedet. Og sidder og tænker, jeg vidste det. Jeg vidste, det ville komme. Det er det samme hver gang med de stand-up-komikere. Men jeg forstår heller ikke helt, hvorfor Pornhub. Jeg synes, det er et mærkeligt sted at starte med træer. De kunne også begynde at behandle deres egen skuespillere ordentligt. Jeg skal lige sige, jeg ved ikke, om det er rigtigt, om man må kalde dem skuespillere. Der sad bare en masse mennesker og tænkte, de er skuespillere. Og de er nogle fandens dygtige nogen. Har du nogensinde set Bruce Willis gå så langt? Ikke personligt. Nej, men de kunne jo godt starte, fordi der kommer altid nogle artikler om, at de lever under kummerlige forhold, og de ikke får deres løn til tiden og sådan noget. Så inden det med at plantere, kunne de også lave en fond til dem. Pornofonden. Det lyder alligevel ret meget som Bornefonden. Specielt, hvis du har en penis i munden. Pornofonden. Men så kan man lave sådan en ordning, I ved, ligesom man er fader til et barn i Afrika, så kunne du også være fader til en pornoskuespiller i USA. Jeg vil da væsentligt hellere se deres tegninger. Med en lille note bagved. Kære Simon, i dag lavede jeg mit første golden shower. Tak, fordi jeg fik løn for det. Det kan vi lide, det der. Nej. De kunne også gøre noget andet. Hvis det er klimaet, de gerne vil gå ind på, det kan jeg også godt forstå, det er også vigtigt, men i stedet for bare at plante træer, de kunne gøre mere. De kunne godt finansiere noget forskning. Der er så fandens mange penge i porno. Og jeg ved godt, der er nogen af jer lige nu sidder og tænker, men jeg tror ikke, du er klar over, hvor dyr forskning egentlig er. Så må de trække det fra i skat. Det kræver lige, det har noget med deres arbejde at gøre. Så smid forskerne ind i videoen. Så er der nogen, der kan stå i baggrunden og redde planeten. Mens der er nogen, der boller i forgrunden. Jeg ved da godt, hvad jeg vil kigge på. Måske også stor chance for, at nørderne vil kigge på det. Nørderne, der redder planeten. Det skal vi også prøve en dag. Men jeg tror også, det er gået op for Pornhub, hvad det er, de har rodet sig ud i. Altså, det er mange træer. Hver 100 visning. Det er mange træer. Jeg er selv personligt plantet 18 i år. Jeg ved så til gengæld ikke, om det er bare et scam. Om man skal se videoen færdig. Fordi så er der ikke nogen af os, der planter nogen træer. Der er ikke nogen, der efter de færdige tænker, vi skal lige se den færdig. De har lige lagt meget arbejde i den. Godt produceret. Men jeg tror ikke, det er tilfældet. Jeg tror, det er sådan efter x antal sekunder. Og så tror jeg netop, det er gået op for dem. Hold kæft. Hvad er det for noget lort, vi har rodet os ud i? Så mange træer kan vi slet ikke plante. Hvordan får vi folk til at stoppe med at se porno? Vi gør det mere og mere ulækkert. Har I set det, der er mest populært nu? Det er sådan noget med stepmom, fox, stepson. Og så lader I alle sammen, som om I ikke har set det. Fuck, hvor tarveligt. Jamen, det har jeg ikke set noget om. Det har I. Det er også ulækkert. Altså, hvis der er nogen enkelt, der ikke har set det, det er sådan noget. Det er sådan en 28-årig stepmom, der går ind til sin 42-årige stepson. Oh, is your cock so hard? Do you want mom to suck it for you? Og det er simpelthen for ulækkert til mig. Der kan jeg sgu ikke være med mere. Det kan jeg ikke. Og det sagde jeg også til en kammerat, det er simpelthen blevet for ulækkert, det porno der. Det kan jeg ikke sådan step mom, step son. Og han siger, nå, hvorfor ikke? Der er jo ikke noget galt med det. Jeg siger, hvad fanden siger du?
Nå, men de er jo ikke rigtige familie, så er det okay. Det kan godt være, at der ikke er noget galt med det, men derfor er det fandme ikke okay. Det er lidt ligesom at spytte tandpasta ud i køkkenvasken. Det er ikke der, vi gør det. Tusind tak. Tusind tak, fordi I kom. Det betyder så meget. Tak skal I have.